Hej Ørnschaft, mit navn er YouTube. En super lille hurtig guide, der viser dig, hvordan du fjerner det her fantastiske overlay, de har lavet med udyr. Det er det aktuelle, det kan også fjerne, hvis der nu var en eller anden form for reklame, de havde. Og så giver dig det standard. Eller din helt egen hjemmeside, hvis du hellere har det. Ulempen er jo primært, at hvis du bare kommer til at klikke herude i siden, så åbner den det her fucking comic shit. Og så skal du til at ud af det igen. Så for ligesom at fjerne det, få det tilbage til normalt, eller sådan noget, så vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Det første, du gør, det er, at du hopper ind på C-drevet. Jeg kan lige starte, det er næsten nemme. C-drevet, Riot Games, League of Legends, ind under Rats, ind under Projects, og så har du, der er en, der hedder EUV. Det er den server, du er på, du skal vælge. Hvis du har en NA, så kan det også være en NA-mappe, men EU Vest, der er det, den server er på. Manage Files, ikke Manage Files, Releases, sorry, og den eneste mapper der er, deploy, og så ligger der en fil herinde. Det er simpelthen bare en config-fil. Og den skal du så åbne med Notepad. Du højreklikker, vælger åben, og så vælger du det, eller du kan vælge åben med. Det er sådan set opsejt. Jeg har gjort det, så kommer du ind i den her. Der skal du vælge den, der hedder Lobby Landing URL. Det er simpelthen det URL, der er i lobbyen. Jeg vil foreslå, at du tager et kopi af den her. Kopier, og så gemmer den ud på skrivebordet. Så hvis du fucker noget op, og det ikke virker bagefter, så kan du altid kopiere den ind. Så der har du den standard, kan man sige. Men det er ikke så svært, det du skal gøre. Det eneste, du skal gøre, det er at slette den linje her. Når du sletter den, så har du, det standard, som du havde før. Så hvis du åbner LOL igen, så vil det se ud, ligesom det ser ud på en helt almindelig hverdag, eller hvad man siger, ikke? Og det fede er, at du kan sætte dit eget URL ind, alt efter hvad du lige har lyst til. Så kan du jo sætte det ind i stedet for. Så sæt den sådan her ud igen, ligesom du gør før. Lige prøve at sætte noget andet ind. Hvor er vi derhenne? Der. http://youtube.com/user/ironshizzle. Gem that shit. Det ser lidt funky ud. Det er ikke alle hjemmesider, der ser lige fantastisk ud. Det må jeg indrømme. Men I kan se det her, og se hvordan det ser ud, når man konfigurer sin browser en lille smule. Yay! Så er vi inde på Ironshaft's gruppe her. Alle links og sådan noget, det vil åbne direkte i en alle tabs og sådan noget, det vil åbne direkte i din browser. Men så kan du da se, du kan sætte din Facebook, du kan sætte et eller andet på her. Så har du lidt ligesom, hvis du for eksempel er glad for det fra Steam af. Men det var det hele. Hvis I gerne vil se flere guides, så siger endelig til. Jeg kunne sagtens finde på at lave guides med custom skins til maps og champions og sådan nogle ting. Så sig endelig til, hvis I vil se mere fra jer. Men det var det hele. Vi ses. Bye.